Fælles optagelse med Nikolaj Lorentzen og Nikolaj Lauritsen. Vi vil gerne starte hårdt ud med et bevis om bevis hvorfor en udregning for polynomier, andengrads polynomiers rødder, hvor at A ikke må være 0. Fordi at ellers så kan den selvfølgelig ikke regnes ud, når det er i anden, fordi så vil det jo bare give 0. Og på x-aksen vil y være lige med 0. Ja. Og derfor kommer det første så til at se sådan her ud. Så vi lige gerne skrive ind. Så vi lige skrive ind. Jeg skal sætte den sådan en der. Yes. A gange x i anden, og det er anden, derfor må det ikke lige må a ikke være 0, plus b gange x plus c, nej hov, det var det x, gange x plus c. Fantastisk. Så det første vi kan starte med er at trække c fra på begge sider. Yes. Så derfor har vi minus c. Det der 0 der, det er bare spis bort. Ja, det er jo bare 0. Så. Og jeg skal lige sætte den ind i sådan en der igen. Okay. Minus c lige med a gange x i anden igen, plus b gange x. Så er der ikke noget c mere. Nej. Det er væk. Det er meget fint. Og så ved vi fra formlen for d, altså diskriminanten, som hedder d er lige med b i anden minus 4 gange a gange c, at der skal indgå 4a. Ja, så derfor, den vil gerne have plottet ind i. Lige præcis, så derfor snupper vi lige derfra og ganger med 4a på begge sider. Så der kommer til at stå minus 4 gange a gange c lige med 4 gange a i anden og gange x i anden og plus 4 gange a gange b gange x. Så har vi fuldstændig fået plottet det der d ind i. Ja. Og den skal jo være der. Sådan der. Og så kan vi også igen se i formen for diskriminanten, at vi også skal bruge b i anden. Så derfor plotter vi også lige den ind. Den skal lige være der. Så det kommer til at hedde b i anden minus 4 gange a gange c er lige med 4 gange a i anden gange x i anden plus 4 gange a gange b. Ja, der er mere. Nå, jeg kan mange gange x plus b i anden. Der fik vi b i anden. Fedt. Sådan der. Dejlig lang ligning. Okay. Men det ved vi jo så, at nu står der sådan set på den ene side der med b i anden minus 4 gange a gange c, står der sådan set det samme som i formen for diskriminanten. Ja. Så derfor kan vi bare sige, at det er d. D. Og ja, sådan der. Okay, så det er lige med alt det der 4 gange. Og ja, det er så dejligt at få skrevet alt det der ned. Det er jo altid lækkert at kunne bruge sit fine tastatur. X og gange og plus b i anden. Fantastisk. Så her har vi diskriminanten, som er lige med alt det her fis her, bla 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 bla. Og det vil vi jo gerne lige trække lidt ned i et mere overskueligt billede. Så vi kan reducere alt det der står der. Ja, det skal reduceres. Ja. Du starter. D er lige med parentes 2ax plus b parentes slut i anden. Ja, så er det her man skulle huske, at det her det kunne gå i minus og i plus.
Ja. Fordi at det her andet her, det kan både være negativt og positivt, det vil give det samme. Ja. Og det var så her, at det ikke kunne være negativt, fordi at hvis det var negativt, så vil det, altså fordi at minus gange minus, det giver plus, og plus gange plus giver plus, så derfor så vil det altid ende i noget positivt. Ja. Så det vil sige, at når det er negativt, så er der ikke nogen, så krydser den ikke nogen steder på x-aksen. Og så er der derfor ikke nogen rødder. Ja. Så derfor giver det ikke nogen mening, at Yes. vi gør det. Så hvis den er negativ, så er det meget nemt, så er der ikke nogen rødder. Nej. Godt. Næste. Hvis det så er lige med 0. Sådan der. Lige med 0. Så vil den bare komme til at hedde 0 er lige med 2ax plus b. Det er samme som fra før der. Skal jeg skrive det ind? Eller? Ja, bare skrive det ind. Bare at vi putter 0 ind på d's plads. Så. Ja. Skal nok lade være med at se det irriterende gennem højtaleren. Godt. Slut. Op i anden. Godt. Fantastisk. Så jeg behøver sådan set ikke at... Men det er der, vi skal gå videre fra. Okay. Ja. Det kan vi så reducere til. Det kan vi reducere til 0 er lige med 2 gange a gange x plus b. Plus b. Godt. Hov, hvorfor lader jeg slutte på en test? Det skal jeg stoppe med. Nej. Hvordan laver jeg? Okay. Det var rimelig nederen, hvis vi havde glemt at filme. Ja. Jeg tror også ikke, jeg har. Det skal jeg ikke kunne sige. Nå. Ja. Vi skal dividere. Så dividerer vi med 2a Yes. på begge sider. Sige. Så x kommer til at stå alene, fordi vi vil gerne. Eller den kommer ikke til at stå alene endnu. Vi skal faktisk lige trække b af fra på begge sider. Så derfor så siger vi bare minus b, det behøver ikke være noget 0 ind imellem. Nej, er lige med 2 gange a gange x. Sådan. Og så kan vi dividere med 2a, så vi får x alene. Ja. Ja, det ja. Så minus b gange med... Prøv lige vent. Jeg gider ikke til at skrive det hele, hvis der er. Ja, okay, det er dem, tror jeg. Ja. Nej, det skal ikke være et minus lige der. Må ikke blive misledt. Det er b'et, der skal være minus. Nej. Så, ja. Kald det der. Okay. Jeg skal lige have det sidste. Lige nu. Så har vi jo lige det hele der. Godt. Og hvorfor er det, at der kun er en rod der? Det er godt ud. Det glemmer vi. Okay. Ja. Næste. Fuck. Hvad er det egentlig lige, vi har lavet? Vi har udregnet formlen for en rod. Men det er jo kun sådan, at 0. Ja. Det er 0. Ja. Og vi skal jo finde ud af, hvordan man bare kan regne for rødder. Ja, men man kan ikke bare regne det. Men det er det, vi skal komme frem til. Det er jo den der. Ja, men det er fordi, det er plus minus. Det er fordi, det kan være begge dele. Okay. Jamen, det er fordi, vi skal jo lige regne den anden, skal vi sætte dem sammen. Så var det her nu, eller? Ja. Okay. Så hvis det er større end 0, så kommer det til at hedde kvadratroden af d. Nej. D er større end 0. Kommer til at hedde kvadratroden af d. Så er det mindre end 0. Hvad fanden? Står der mindre end 0? Ja. Nå, ja. Det kan jeg godt se. Ej, for helvede. Sådan, okay. Nu er det større end 0. Fantastisk. Og vi vil gerne have nogle ligningsfunktioner. Kvadratroden, siger du? Ja, kvadratroden af d er lige med. Kvadratroden af 2ax plus b. Det skal så være i parentes det der. Det hele. 2ax plus b. Oh my god. Nå ja, det var fordi jeg altid udregner, men det er forkert. Ja. Og b. Oh my god. Og så i anden. Nå. Sådan der. Det var derfor. Okay, vi vil gerne fjerne det der. Ja. Og det er jo så her igen, at det både kunne være plus eller minus 2ax plus b. Mm-hmm. Så derfor kan det både hedde kvadratroden af d er lige med 2ax plus b, eller kvadratroden af d er lige med
minus parentes 2ax plus b. Mhm. Så ganger vi med minus 1 i den ene. For at fjerne roden. Ja, for at fjerne roden. Og det er jo så i den med minus, det gør det. Ja, så vi skal sige, at det kan både... Hvordan laver man det der plus minus der? Det er et eller andet sted oppe i... Plus minus, der, du får det der. Den gør det automatisk. Okay. Okay, så nu har vi bare d lige med. Jeg skal så ikke parentes mere. 2 ax plus minus b. Sådan. Det skal kvadratroden. Minus kvadratroden. Fordi det er minus 1 på... Vi er ganget med. Jeg skal ind i... Jeg skal lige se, om man tager det op. Sådan der. For fuck's sake. Okay, det er lige et minus kvadratrode, vi sætter ind her. Minus kvadratrode. Efter den der. Af d. Minus d. Minus d. Minus kvadratrode af d. Nå, det har du skrevet. Ja, okay. Nemlig. Og så, fordi vi i sidste ende gerne have isoleret x jo. Fordi x er rødderne, eller roden. Ja, så derfor trækker vi minus b fra på begge sider. Så den kommer til at hedde... Jeg skal lige have det. Ja, så den kommer til at hedde minus b plus minus kvadratroden af d. Nej. Perfekt. Er lige med? Nej, må du lige tage hold der. Det skal lige være et total der. Nej. Jamen, det er meget vigtigt. Er lige med 2 gange a gange x. Perfekt. Og så er det sidste skridt, vi så har i det her bevis, det er, at igen vi vil gerne have isoleret x, så det eneste, der står i vejen for os, det er, at de er 2 gange a. Ja. Så derfor dividerer vi bare med 2a på begge sider. 2ax. Nej, fordi x står på sider. Du er så klog. Ja. Så klog. Ja, så derfor så får vi det til at se sådan her ud. Nej, det ja. Minus b plus minus grad under d. Ja, nu får vi der. Grad under d. Jeg parentesen gider dividere det shit her. Yep. Yes. Okay. Divideret med 2a. Er lige med x. Er lige med x. Så det er så sådan. Så her, via den her metode her, enten ved at sætte plus eller minus ind her, imellem den her formel her, så kan man finde ud af, hvor at på x-aksen roden den skærer. Om det er i plus 7 eller minus 8. Og så kan man antage med det førhenværende, hvor mange rødder der er. Ja. Så der er ingen grund til at tage og udregne med flere rødder, hvis der kun er én, og der er slet ingen. Ja. Så derfor skal man, hvis man finder så ud af, at d det er minus 37, så skal man ikke gå hen og kigge efter rødder, fordi så er der ikke nogen at kigge efter. Lige præcis. Ja. Så via dette, så kan man finde rødderne. Og her har vi så beviset for, at det er en gyldig metode. Ja. I opgave 2 skal vi så finde rødderne på 2 forskellige ligninger her. Den første hedder hx er lige med 2x plus 2x i anden plus x. Det første vi skal gøre er at finde d, som er diskriminanten, fordi uden den kan vi ikke finde rødderne, som er det vi gerne vil finde. Og vi ved at formlen for d hedder d er lige med b i anden minus 4 gange a gange c. Så først kan vi finde vores a, b og c. Man kan se her at vores a er totallet, der står før x i anden, så derfor er vores a 2. Vi har ikke noget b, fordi at, der er ikke noget b plejer at stå sammen med et x, og det er der ikke noget der gør her, så derfor er der ikke noget b, derfor er b lige med 0. Og det eneste tal der står alene er vores c, og da det bare står som plus x, betyder det at vores c er lige med e. Så dermed kan vi putte vores værdier ind i formlen for diskriminanten, og så finde vores diskriminant for denne og
dermed finde rødderne. Så vi siger b i anden, og vores b var 0, så det bliver 0 i anden, minus 4 gange 2 gange 1. Og det giver så en diskriminant, som hedder minus 8. Nu kender vi så vores diskriminant, så nu kan vi dermed finde begge rødder, hvis der er nogen. Og jeg kan så se, at diskriminanten er minus 8, så jeg ved faktisk, at jeg faktisk ikke behøver at finde nogle rødder, fordi at når d er under 0, betyder det, at den er negativ, og dermed er der ingen rødder, så det vil ikke give nogen mening at prøve at finde rødderne på den her, fordi der er simpelthen ikke. Så vi går videre til næste. Den hedder g af x er lige med minus x i anden plus 2x minus 2. Igen prøver vi så at finde vores a, b og c. Jeg kan se, at det der står før vores x i anden, der står faktisk bare minus x i anden, så det betyder, at vores a er minus 1. Vores b er den her gang det, der står foran x'et, så det er 2. Og vores c er minus 2. Så det kan vi igen putte ind i formlen for diskriminanten, så vi så kan se, om vi skal finde rødder eller ikke. Så den kommer til at hedde d er lige med 2 i anden minus 4 gange minus 1 gange minus 2. Og det giver så en diskriminant på minus 4. Så igen kan vi se, at diskriminanten er negativ, hvilket betyder, at der ikke er nogen rødder. Så det igen vil det bare være dumt at prøve at regne rødderne. Så det er sådan her, at man kan bruge formlen for diskriminanten, og man kunne så også godt have brugt formen for rødder, hvis vi havde haft positive eller lige med noget 0 diskriminanter. Så det kan vi desværre ikke lige vise i den her opgave. Men det er sådan her, man kan bruge formlen for diskriminanten. Og som i opgave 3, som siger at lave de to grafer og finde en monotonimængde, definitionsmængde og værdimængde. Og graf 1, hvor at c er 1, hvilket vil sige, at den går toppunktet er positivt på y-aksen, og b 0 og a 2, og a hvis det er positivt, så vil grenene skyde opad, og definitionsmængden, altså hvor langt den går ud på x-aksen i positivt til, eller fra negativt til positivt, der går den fra minus uendeligt til uendeligt. Og værdimængden, som er på y-aksen, den værdi den opnår eller når ned på, er fra 1, som er her på toppunktet, op til uendelig. Og på hvad monotoni forhold angår, går nedad her fra bag ved i den negative side på fjerde kvadrant, og bliver positivt igen, skifter direkte på y-aksen og bliver positivt på første kvadrant igen. Skifter ved 0,1. Og anden polynomi, anden graf, hvor vi har a til at være minus 1, hvilket vil sige, at den bliver grenene bare nedad, med et toppunkt på 1,1, hvor at c er minus 2, og derfor så skal den, og her der c er negativt, altså minus 2, gør den, at den går under, går minus i x-værdien, og b den trækker den op i en parabelbue herfra, og har trukket den herop til, hvor toppunktet derfor ligger der, som sagt. Og definitionsmængden er igen uendelig, fra minus uendelig til uendeligt, da den i værste tilfælde vil kunne gå uendelig meget hen ad x-aksen, og værdimængden er fra minus 2, eller fra minus uendelig til minus 2, da den ikke kommer op i noget positivt, men toppunktet ligger her. Og igen med monotoniforholdet skiller den sig ved toppunktet, hvor den først går op som positivt, og så skiller den nedad
nedad igen ved, efter toppunktet ved 0,-2. Ja. Oh!